Ølmandens ølsahar. Goddag og velkommen til Ølmanden. Mit navn det er Claus Mortensen. Jeg er lokalformand for Danske Ølentusiaster, og så sidder jeg i Danske Ølentusiasters landsbestyrelse. Vi skal jo smage lidt øl, som vi plejer at gøre. Og vi har i dag... Ej for søren, det er kikset det her. Vi har glemt at købe nogle øl. Hvad gør vi? Vi har ingen øl. Jo, jeg ved det. Vi tager simpelthen på besøg uden for huset i dag. Jeg har en idé. Jeg tror, vi tager ned til Torben Matthews, som har den engelske pop You Never Walk Alone, nede i AL-passagen. Jeg tror, vi tager ned til ham, for jeg er sikker på, at han har noget spændende øl. Han har en kult pop, som er kendt blandt ølentusiaster og kendt i hele byen for hans gode øl. Jeg tror, vi tager ned og besøger ham i dag. Lad os komme afsted. Ølmandens ølsahar. Hej Torben, tak fordi du må kigge herinde i dag på din pop. Jeg skulle lave et afsnit af Ølmanden, og jeg havde simpelthen glemt at købe øl ind, så jeg håber, du har noget på lager hernede. Den her pop her, den har du jo haft en del år efterhånden. Hvor længe har du haft You Never Walk Alone? 23 har vi lige fyldt, Claus. 23 år? Okay. Du burde vide det, du har vel været der alle sammen. Men, Nej, jeg tror ikke, jeg var der det første år. Nå, okay. Der måtte jeg ikke være ude sent om aftenen for min mor endnu. Nej. Men You Never Walk Alone, hvad stammer det navn fra? Vi fandt jo ud af, min tidligere kompagnon Ove og jeg, at det var en god sang, og at lukke poppen med, som vi stadigvæk gør, hver lørdag og søndag morgen tidligt. Og da Jan Mølleby, som vi begge sådan har haft lidt med at gøre ude i Kolding Idrætsforeningen, var blevet solgt til Liverpool og var blevet storspiller der, så kunne det jo ikke passe bedre. Okay. Men hvornår startede din interesse så for øl som sådan? Ja, men det startede jo en del år før, da jeg sådan kom tilbage til mit fædreland og smagte det, der smagte så fantastisk meget anderledes end de kulsyrebombede pilsner, som vi jo hamrede ned fra flasken og bøvsede før vi nåede halsetiketten sådan ud af begge ører. Lige pludselig kunne jeg jo drikke flere pints, uden at man blev oppustet, og det fandt jeg ud af. Det var noget, der hed fadmodnet Real Ale og Newcastle Brown Ale, og det var lidt mørkere. Dengang vi boede i Pilsnerparadiset, der var det jo således i Jylland, der kun havde 2 parametre for alkoholiske drikke, hvor meget koster det og hvor stærkt det er. Der var alt, der var mørkere end pilsner, det blev man jo stangberuset af. Så det var ikke så meget fremme herhjemme dengang. Nej, det kan jeg godt huske. Det var sørgelige tider. Og så mente du simpelthen, at danskerne skulle have glæde af noget af det her anderledes øl også? Ja, det var egentlig min far, der var gået på pension, da vi åbnede her, og så blev han stillet om bag ved baren som bartender. Det har han nok ikke lige regnet med, vores kære forretningsmand, igennem hele livet. Men så sagde han, at han nægtede at stå deromme efter den første uge, hvis ikke der kom andet på hanerne end You Know Who fra hinsides Storebælt, denne side af Storebælt nu. Og det måtte vi jo så føje os for. Det er det, der nogen, der kalder Carlsberg også, er det ikke det? Nu har du jo sagt det, Claus, ja. Så det måtte vi ligesom bøje os lidt for, da han allerede havde vundet mere popularitet end de 2 indehavere til sammen efter en uge. Og det gjorde vi. Mm. Og så startede vi med at være sådan nogenlunde de første, der importerede udenlands fadøl til Danmark. Og jeg kan se på vores første ølmenu, som nok er blevet lavet 1,5 år efter åbningen, der havde vi over 100 bryg på menuen. Hvor næststørste menu i Danmark, det var jo 3. Ah, okay. Det var et værtshus i København, der var kommet til at købe en kasse Albani ved en fejl. Og så de 2 andre. Ja, hvor mange øl er der på menuen herinde nu? Altså... Det svinger lidt. Det svinger lidt efter fra 350 til 400 bryg, og det er jo ikke kampen for at få så mange som muligt. Vi vil gerne have kvalitative krav, også gør sig gældende. Ja. Hvad så fadølsaner? Hvor mange er der af dem? Dem har vi igen normalt 22, samtidig 24, det kommer lidt hen på, ja. Og vi har håndpumpet ale på, men par 20. Nu er jeg jo med i den der lille forening, der hedder Danske Ølentusiaster, hvor vi interesserer os en hel del for øl. Og der må man jo sige, der har stedet her, og du jo været en forgangsmand for poppen her jo en 10 år ældre end vores forening er. Ja.
Så man må sige, du har været tidlig ude, og nu kan man jo se, hvordan ølrevolutionen har grebet om sig i Danmark. Nu er det jo ikke unormalt, at man kan finde et godt ølsted i de fleste byer efterhånden. Er det ikke dejligt for dig at se, at det er det. Interessen er vokset så meget? Og det er det. Altså, jeg er jo egentlig stolt af det arbejde, vi har lavet her, og når jeg kan stå inde i et vilkårligt supermarked og fortælle min kone, prøv nu at se den øverste hylde der, det er faktisk mig, der har haft alle dem med til Danmark i forbindelse med mine halvårlige ølsmagninger. Og så vender man om, så er hun gået og kigger på sko, men det er jo ligegyldigt, altså der er jo en stolthed over det, ikke også? Ja. Og at vi så ikke har dem mere, det betyder ingenting, for de fleste af dem er her jo stadigvæk. Ja. Så jo, med stor glæde, at alt det der er sket. Når jeg nu kigger mig lidt rundt omkring herinde, så kan jeg godt se, at det udstråler en masse øl, specialøl. Mange øl, som man ikke finder ret mange andre steder end her. Men der hænger også en masse aflagt tøj op i loftet. Sportstøj ser det ud til. Ja, hvad handler det om? Det meste af det blev glemt her sidste weekend, og så har vi nogen, vi har fået fra... De har alle en historie. I starten, der hængte vi jo diverse trøjer op, vi fandt og købte, og det... Nu vil vi gerne have, at der skal lidt mere gods i, og så da det blev nikotinfrit herinde, der fandt vi ud af, at hvis vi nu rammede dem ind, så var en chance for, at de ikke faldt fra hinanden også. Så hver eneste trøje har faktisk en historie bag sig, og jamen, der er jo Jan Mølbys trøje, og mange af dem, som du kan se, er med autograf på. Mange af dem er spillet i. Nogle af dem har vi fået fra trænere og spillere direkte fra England, så det har været skægt at få fat i nogle af dem, det må jeg sige. Nu siger du, Jan Mølby, en af Jan Mølbys trøjer hænger herinde, som jo er, han er jo her fra byen af. Ja. Er der nogle andre trøjer, som betyder særlig meget for Poppen eller for dig at have hængende her, som har en helt unik historie? Jamen det synes jeg faktisk mange af dem har. Jeg ved ikke, om man skal... Altså der var måske en af dem, det var en, jeg fik igennem en massør over i England, som tilhørte og blev spillet i en Europacup-kamp af Gianfranco Zola. Vi snakker en sportsmassør, ikke også? Jo, det er en sportsmassør. Det er jo ikke en massøse. Nej, okay. Og den fik vi så, og der er så åbenbart nogen i England, der ved, at vi har den trøje, for vi fik faktisk tilbudt 34.000 kroner for den, og det må snart være 3 år siden, og der sagde jeg pænt nej. Okay. Og det er jo glimrende, at jeg siger så noget, det kommer ud i fjernsyn, fordi nu har vi så folk, der prøver at pille den ned hver lørdag og søndag, men... Ja, men jeg tror til gengæld også, der plejer at være så mange mennesker herinde, at man kommer ikke derop, uden at det bliver opdaget. 7-9-13. Ølmandens ølsahn. Udover Poppen her, så er der et selskabslokale hernede, er det ikke også det? Det har vi også, ja, og et køkken, tilhørende køkken, ja. Så vi bruger meget til at lave lidt mad på øl, eller med øl som ingrediens. Og så også parre maden med øl, jo, der også er en kunst. Det har vi meget glæde af, og så holder vi fester derovre. Det er byens mest ukendte selskabslokale overhovedet, i det vi ikke reklamerer på nogen måde. Og det har vi det meget hyggeligt med. Det glæder mig at høre, at du både kan lave mad og drikke øl. Hvad hedder det? Lokalt, det er jo ikke så stort, vel? Der er ikke plads til så mange mennesker. Der er plads til 34, ja. Okay. Og så er der indbygget motion i det. Hvis skal man forrette sin nødtørft, så skal man gå de 40-45 meter over til Poppen. Okay. Alt tænker vi på. Ja. Du er jo både popejer og restauratør, men du har også skrevet et par øl- og madbøger. Hvad er det, de hedder? Jeg er ikke restauratør. Jeg er popejer og ølelsker. Okay, popejer og ølelsker. Undskyld. Alverdens øl og mad og engelsk øl og mad blev udgivet, og jeg går sådan og håber på, at jeg kan finde et forlag. Det forlag, jeg skrev for, det er desværre blevet opkøbt til at skrive bog nummer 3, som jeg faktisk er i gang med. Det har du planer om? Du er allerede i gang? Ja. Okay. Det lyder spændende. Hvornår regner du med, at den er færdig så? Ja, jeg skal finde forlaget. Okay, ja. Der er ikke sat nogen deadline på endnu. Nej. Du holder også en masse ølsmagning og ølforedrag rundt omkring. Både hernede og rundt i landet, ved jeg. Er det ikke også noget med, at de har nogle specielle etniske oprindelser, nogle af dem? Jo, det blev det jo til. Vi kunne ikke blive ved med at smage på Guinness og Newcastle Brown Ale og hvad det ellers hed for 20 år siden. Jeg har 20 års jubilæum med mine etniske smagninger. Det var også et forsøg på at højne øllets prestige, i stedet for at vi bare hamrede dem ned, og så var der fællessang i pausen. Så vi startede med 17 deltagere herinde, kan jeg huske, til den første, og det vagte jo lidt forarvelse i Kolding, at det var i FOF-regi. Okay. Så der stod jo i avisen, at det var druk på det offentliges regning. Vi har ikke fået en krone i støtte.
Så undertegnet og hans halvalkoholiske venner, vi hyggede os bragt. Og i dag bliver det jo til et sted mellem 7 og 700.000 mennesker, der kommer rundt om i landet til de her. Så der er jo virkelig sket noget i landet. Ja. Det kan bestemt ikke være på grund af foredragsholderen. Nej, det sagde du selv. Men, tak for... Jamen, FOF, det betyder jo Folkeligt Oplysningsforbund, så jeg synes at det virkelig er folkeligt at oplyse om øl. Det... Jeg kunne heller ikke se noget galt i det. Jeg kan stadigvæk ikke. Så det gør vi en masse ud af, og så er det jo blevet, som du også sagde, ølets popularitet er steget, og det har jo gjort udfordringen med at være blandt de førende i landet, som jeg håber, vi stadigvæk er. Det har jo gjort den udfordring meget større. Ja. Og betyder, at man hele tiden skal finde på noget nyt, så det er jeg egentlig meget taknemmelig for det er... Det er jo det, du hele tiden har gjort, ikke? Nu er det bare lidt sværere. Det er lidt større udfordring. Det er blevet sværere, ikke? Altså, så... Og lige her i talende stund, der det er jo faktisk om... Ja, det er jo i dag, vi starter med tema nummer 2. Vi kører nogle temauger her de første 3 måneder i den mørke tid, hvor vintertristessen den slår igennem. Så kører vi øltemauger, hvor man kan smage nogle helt specielle bryg, som vi har taget hjem fra Island, hvor den første tema, og i dag starter vores østrigske tema, som så holder i et par uger, hvor man kan smage på lidt spændende ting. Og hvad er det så derefter Østrig? Så kommer, så vidt jeg husker, Norge. Norge? Og derefter kommer der nogle splinter nye engelske bryggerier, som ikke står på hylderne endnu. Og så kommer et kæmpe udvalg af amerikanske bryg. Okay. Så det glæder vi os til. Spændende. Ved du hvad, Torben, jeg sidder faktisk og bliver sådan lidt tør i halsen. Og, Jeg har set det her udsendelse før, Claus. Jeg ved godt, du bliver tør i halsen. Ja. Skal der ikke noget øl på bordet? Fordi ellers er der gået det forkerte sted hen, ikke? Jo, det er du i hvert fald. Vi kan sagtens smage, synes jeg, på et par af de der bryg, jeg lige har omtalt fra vores temauger, hvis du har lyst til det. Det synes jeg vil være oplagt. Glimrende. Ølmandens ølsahar. Nå, Torben, nu rendte jeg efter dig herovre i baren, fordi jeg kan da simpelthen ikke vente på, at du kommer med nogle øl. Hvad er den første, du har fundet frem for en? Jamen, jeg synes, det var helt oplagt, at vi skulle starte med en af fra temaet, der starter i dag, nemlig østrigsk øl. Så jeg har fundet fra et lille bryggeri i det nordlige Østrig, ikke så langt fra byen Linz, hvor jeg har været nede og besøgt dem, familien dernede, en granitbok. Og i gamle dage varmede man jo hyppigt øl op ved hjælp af granitsten, som man lagde hen over åben ild, bøgebrænde normalt, så kunne man varme dem op til omkring 1100 grader, uden de splintrede. Grauwacke hed den granittype, og det kommer netop dernede fra. Okay. Så det var jo ikke tilfældigt, at man kunne finde den her, men at de så lader den gære i gamle granittru fra starten af det 19. århundrede, og sådan. De er så gennemført dernede, og det giver jo disse fantastiske, ret søde bok, fordi mange af maltsukkerne, de blev jo karamelliseret rundt om stenene, og så smed man dem over i eftergæringskarret, og så gik der jo en sekundær og tertiær gæring i gang. Var det ikke flot ord? Jo, det lød vildt flot. Det har jeg ikke engang hørt før, tror jeg ikke. Men det du fortæller det får mig til at tænke på den legendariske Peter Clemmensen op fra Thy Bryghus. Han havde jo også en overgang noget med at sænke nogle... Med sin stenøl, ja. Ja, sin stenøl og lavasten ned i øllet og sådan noget. Jamen, det var jo også meget passende, at det skulle være ham, der skulle kunne det. Ja. Manden, der også har betydet så meget for jysk-dansk ølbrygning. Men det der, det er måske lidt mere fra det oprindelige sted, hvor granitten stammer. Det er strålende øl, en klassiker. Nu kan jeg næsten ikke vente med at få den åbent, men så ser jeg lige her, inden jeg skal til at åbne, der står side side 1229. Ja. Er den ikke skrevet på datoen, den her? Det er ligegyldigt. Der er masser af vold i. Kom du bare i gang. Okay. Og så nogle smukke smageglas til også, må man sige. Er de også fra Østrig? Det er lige præcis nede fra det bryggeri dernede, ja. Så... Er det med? Nå, jeg skal også have lidt. Det var pænt af dig, Claus. Jamen, jeg synes da, vi skal skåle. Ja. Ellers bliver det da for kedeligt. Gør det. Skål. Skål. Det gør jo ikke nogen fortræd. Det er jo rusher jo ned af sig selv, og armen rækker ud efter glasset per automatik. Mere. Ja, det smager dejligt. Ja. Hvad er det for en øltype helt nøjagtigt, det her? Jamen, det er jo en bokøl. Det er en bokøl, ja. Ja, altså det vil sige, at den er koldgæret, det vi kalder undergæret, og så, men
men så er der jo mørkere maltsorter i, som du også skal smage. Jo mørkere malt, jo mere smag får man ud af det. Og så er der som sagt en del sødme i den, maltsødme i den. Ja, jamen, det synes jeg også. Den har en meget sød eftersmag. Det er jo ikke humlen, der skal ind og give sin bitterhed her. Det er jo slet ikke meningen med de her øl. Men det er en behagelig sød eftersmag. Ja, den er ikke sådan vammelsød. Nej. Og så er den 7,3% alkohol. Ja. Så det er ikke en, man skal tylle for meget. Der var jo ikke fjernvarme tilbage i 1229, så det har man jo brugt til at håbe på om aftenen, at søvnen ville dale ned over en, før kulden satte ind. Så det kan jeg levende forestille mig, det kunne godt lade sig gøre. Den er faktisk rigtig lækker, synes jeg. Ja, fantastisk. Den er rund, velafbalanceret. Der er ikke noget, der rager ud eller rager frem. Jeg synes ikke helt, man kan smage det. Måske er 7,3%, og det er jo det. Det er jo altid tegn på godt øl og dangerously drinkable. Hvad er din egen yndlingsøl for noget? Det kommer jo meget an på kan du svare på det hele lejlighed. Jeg kan nok bedre svare på, hvis jeg skal finde 10 favoritøl, fordi så kan jeg ligesom, hvis jeg skal ud på en øde ø, så kunne jeg nok presses til at finde 3. Ja, men der er vel helt givet være en engelsk ale iblandt, fordi det er lavprocent, for det er jo det englænderne er allerbedst til. Der vil være en belgisk ale med mange procenter, for det er belgierne er verdensmester i. Og man ikke vi bare for sjov skulle tage en dansk øl med os. Hvad det lige skulle være for en, det ved jeg ikke, men vi er jo kommet med på verdenskortet, må man sige. Ja. Jamen, jeg har det på samme måde. Jeg kan heller aldrig svare på det spørgsmål, fordi det kommer helt an på lejligheden simpelthen. Ja, jeg kan godt lide vores jordbær hvedøl og sådan en varm sommerdag, ikke? Ja. Og så sidder folk og siger, du er jo ikke rigtig mand og sådan noget, men jeg tager gerne skrammer i maskuliniteten, og så indrømmer, at jeg kan lide det. Det er rart at være i kontakt med sine kvindelige sider, det har jeg også altid ment. Sådan er det. Har du andet, vi skal smage? Ja, det har jeg. Jeg har så fundet fra temaet, der netop er ophørt, og det betyder selvfølgelig ikke, at vi åbner alle øllen og smider det ud. Nemlig de islandske, og min sidste temasmagninger sidste efterår var jo islandske smagninger. Og der har vi så kørt de første uger af 2014 her på Poppen, også med nogle bryg, jeg ikke havde med til smagning. Og der har jeg fundet fra en by i nordvest, Island, fra en fantastisk fyr, som viser sig virkelig at være bindegal og brygge dejligt øl. Arni, som han hedder. Vi starter med at drikke om, når det bliver lys, sagde han, og så slutter vi, når det bliver mørkt. Og så slog jeg jo op, og der var 19 dagtimer, da jeg skulle derop og besøge ham. Ja. Så det var sådan lidt frygteligt. Og der skal vi smage hans IPA for India Pale Ale med masser af humle, masser af bitterhed. Simpelthen, så emaljen på fortænderne skælver. Ja, så bliver det farligt, kan jeg forstå. Ja, det gør det lidt, men ikke alkoholmæssigt, men... Jeg skulle lige til at spørge, om der stod glædelig jul, men det gør der da ikke. Hvad står der? Gætjagur. Det er vist en speciel islandsk dialekt, du snakker der, Claus. Det er... Jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Gætjagur. Udtalt det sådan? Ja. Okay. Så hvis du nu knapper den op, så vil du jo forhåbentlig kunne smage forskellen på de 2 øl, vi har smagt. Ja. Nu hælder vi ikke det der ud, det gemmer vi. Jyde må han være. Vi tager aldrig slatter. Den er jo meget lysere. Ja. Her er det jo så humlen, der skal ind og dominere lidt. Denne fantastiske plante, der netop kunne modvirke maltsødmen i øllet og konservere øllet. Ja. Og her er navnet IPA, India Pale Ale. Når det skulle sejles helt ud til Indien i 1700-tallet, så skulle det jo kunne holde sig. Og det var Guds gave til bryggerne og til menneskeheden. Det var en urt, der giver duft, aroma, som det hedder i øllets verden, som giver smag, og så konserverer skidtet også. Så kan man næsten ikke forlange mere. Nej, vi bliver nødt til at smage. Jeg kan ikke tåle at høre mere, før jeg har smagt det. Ja. Ja, den er dejlig humlet. Her skiller vi selvfølgelig bukkene fra fårene, fordi det er jo lige præcis humlen, der gør, at mange mennesker vandrer rundt i det her land og siger, jeg kan ikke lide øl. Mm-hmm. Hvad du ikke kan lide? Jeg kan ikke lide ølsmagen. Og det, de ikke kan få beskrevet, det er jo selvfølgelig, jeg kan ikke lide humlebitterhed. Og det er der jo ikke i alle øl. Så det er jo lidt for forhastet at sige, jeg kan ikke lide øl.
Men det er klart, når manden har slæbt de værste med hjem fra discount-supermarkedet, og de er blevet lidt for varme i bæreposen på vej hjem, fordi han møder Børge, og de også lige skal smage på posens indhold, så kan jeg sgu godt forstå, at hun reagerer sådan. Mm. Ja, men det er jo ikke nogen... Det er ikke en for meget humlesmag, synes jeg ikke. Den er fint afbalanceret. Ja, det er jo så også fordi, du er vant til det, jeg er vant til det, og vi kan begge to lide det. Der er jo også mange garvede øldrikker, som ikke kan udstå humlebryg. Og man er jo hverken bedre eller dårligere øldrikker af den grund, og det har lidt nymodens ølsnopperiet, har det lidt med, hvis ikke man kan lide disse meget bitre bryg, så er man ikke rigtig øldrikker, og det bekæmper jeg der på det voldsomste. Ja, det kommer jo an på tid, sted og lejlighed, ikke? Ja. Altså, som vi var inde på før. Hvor stærk er sådan en her? Den holder noget med 6,1 eller andet, så vidt jeg husker. Jeg går aldrig så meget op i procenter. Men Nej, derfor er det nogle gange sjovt at vide alligevel. Det står på islandsk, jo. Ja, hvad er det for et talsystem, de har deroppe? Ja, men vi siger nok, det er et sted omkring de 6%, for jeg kan ikke finde det nogen steder. Ikke engang med briller på kan jeg finde det. Nej. Ølmandens ølsahn. Den tredje øl, vi så skulle smage, Claus, for jeg vidste jo godt, at du ville være tørstig i dag. Det er en helt anden boldgade. Det er sådan fra Skotland, fra det sydlige Skotland. Det er fædrene ophav, der mødes med sit afkom. Det øllet jo har afstedkommet, at vi i dag har en drik, der hedder whisky. Når man vil vandre rundt med nederdel på i det skotske højland, så er der i hvert fald visse udsatte dele af det mandlige legeme, der har gjort, at man i en særlig hård vinter har sagt, nu destillerer vi skidtet. Og her har vi så en skotsk klassisk porter, som hedder Old Engine Oil, gammel motorolie, som så er blevet lagret på den meget, meget berømte whisky fra Orkney-øerne, nemlig Highland Park-fade. Og det giver det, man så har kaldt med et gælisk navn, Ola Dyb, og det betyder den sorte olie. Og her har vi den i 12 års udgave, det vil sige, den er lagret på 12 års whiskyfade. Okay. Så det er far og søn, der mødes her, og mærkeligt, at det tog så lang tid for ølbrygger at bruge de aflagte whiskyfade, for det er jo i familie med hinanden. Ja. Og det er så noget helt andet. I modsætning til det kraftigt humlede, så har vi det runde, det meditative, de store spørgsmål i tilværelsen. Ja, de store spørgsmål i tilværelsen, siger du, og det meditative. Nu står jeg jo så og tænker på, ud fra det, du fortæller mig der, at den her øl simpelthen årsagen til, at skotterne har fundet ud af, at nu koldere det er, nu mindre bliver den. Og så har de lavet den her øl, eller hvad? Ja, det kan sagtens være. Det er jo fantastiske vittigheder, der kommer frem, bare fordi vi har fået 2 smagsprøver. Jamen, hvem ved? Ja, okay. Du må grave videre i analerne, der er ikke andet at gøre. Skal vi drikke ud? Eller det her drikker man ud af. Nu er der bund eller resten i hårdt. Okay, så foretrækker jeg at synge det. Endnu et bevis på, at øllet har jo haft mange foldige anvendelsesmuligheder, for det var jo indtil for 30-40 år siden hårplejemiddel nummer 1. Okay. Bund eller resten i hår, det mener man jo stammer tilbage fra 1700-tallet, hvor man jo brugte det her til at... Det mener du, de gjorde alvor af dengang? Sætte frisyren og skylle håret i. Du kan jo se, jeg var jo selv skaldet for 10 år siden, Claus, så det vælter jo frem igen. Vil du dermed antyde, at jeg ikke drikker øl nok, eller hvad? Måske ikke den rigtige slags. Ja, så nu er vi over i det helt sorte. Det hedder jo også den sorte olie, ikke? Så... Ja, skål. Skål. Med lidt røg og lidt vaniljetoner fra egetræet og... Ja, der er noget røgmalt i. Og så et stykke blåskimmelost til med lidt friskbagt brød, hvor man selvfølgelig ikke bruger vand, vel? Man bruger, som man gjorde i gamle dage, øl i sit brød. Ja. Jamen, så findes livet ikke meget bedre. Nej, det... Jeg kunne rigtig godt forestille mig det her sammen med blåskimmelost. Det ville være rigtig lækkert. Ja, det er super. Også med vaniljeisen. Hjemmelavet vaniljeis, ja. Ikke? Til sødme, der passer det jo fantastisk. Og så en sød pige overfor os, ikke? Og så... Desværre, jeg blev belemret med dig, men den smager sgu meget godt alligevel, Claus. Jeg beklager din udsigt og dit selskab, men
så længe vi har noget godt øl, så går det vel godt, ikke? Jo. Når nu du nævner de der ting, hvad vil du anbefale de andre øl her til for noget mad? Jamen altså, de meget bitre øl, de går jo strygende til den krydrede mad. Vi laver jo masser af asiatisk mad her, som vi serverer i løbet af ugen, tirsdag, onsdag, torsdag. Og der er ikke noget bedre end enten en kold pilsner, som er jo fremragende til det, eller hvis man er mere bitterhed, så tag en IPA, for det skærer jo igennem krydderierne på elegant vis. Ja. Og den første, det er vist også dessertøl, er det ikke, tror jeg, sådan til... Jo, det vil jeg også mene, det er. Til den søde kage, eller til den søde is. Det er chokolademussen, det vil være fremragende. Det er alle sammen nogle øl, man kan få hernede på Poppen lige nu her i den her tid, ikke også? Det er det. Nogle af dem er her altid, ligesom den sorte guld, men de andre er her nu. Og vi har selvfølgelig tænkt os, at hvis populariteten bliver stor for dem, vi har i løbet af de her temaer, jamen så forbliver de jo simpelthen bare på vores menu. Så nu mere folk drikker af det, nu længere tid kan man få det simpelthen? Det var da... Hvis ikke du løber tør. Lyse udsigter, ja. Hvad ligger de på prismæssigt, så nogle her? Jamen, det er klart, at det her, der involverer en masse arbejde, ikke også, og lagring, de ligger jo selvfølgelig noget højere end supermarkedets pilsner. Så altså, hvis vi normalt tager 40 kroner for en 33 centiliter af de udenlandske, så ligger den her op omkring 55. Og de findes jo i forskellige årgangsudgaver. Ja. Det bliver jo ikke billigere af. Det er lagret på 30 år. Det er det, den koster, den 55 kroner herinde på Poppen. Ja. Hvor de islandske ligger på 45, og det gør granitbokken også. Så det er det prisleje fra 40 til 50. 55. Ja. Okay. Og det er jo så heller ikke nogen, man lige skyller ned, og så beder om en ny. Altså, man giver sig lige lidt god tid til det. Bestemt, det er gode øl, det her. Ja. Ved du hvad, jeg synes, det har været rigtig hyggeligt lige at få et par øl sammen med dig her. Skål, og tak fordi du kom til undsætning med noget godt øl. Tak fordi I kiggede forbi.